Hej, det her det er min mundtlige redegørelse af figurer, og det her det er figur 1. Den her figur den viser kredsløbet, altså hvordan kulstof bevæger sig igennem atmosfæren, planter, dyr, havet og jorden. Vi kan starte med planterne. Planterne de optager koldioxid af atmosfæren og fra atmosfæren gennem fotosyntese, hvor de ved hjælp af sollys omdanner CO2 og vand til sukkerstoffer og ilt. På den måde så bliver kulstof bundet i plantemateriale. Når dyr så spiser planterne, så bliver kulstoffet overført til dem. Dyr og planter de ånder os, og gennem respirationen bliver noget af kulstoffet så frigivet igen som CO2 til atmosfæren. Derudover så nedbryder mikroorganismer døde dyr og planter gennem respirationen og gæring frigives yderligere CO2. Ja. I figuren så kan vi også se, at køer og andre dyr udleder metan, altså CO4, som er en anden vigtig drivhusgas, og det sker blandt andet ud under deres fordøjelse. Når organismer dør, så ender de som dødt organisk materiale i havet, ikke i havet, dødt organisk materiale, og noget af det synker ned i havet og bliver så til føde for smådyr og fisk, mens det andet langsomt kan blive til fossile brændsler som kul, olie og gas, hvis det lagres i jorden i millioner af år. Havet det spiller også en vigtig rolle i kulstofkredsløbet. CO2'en fra atmosfæren kan opløses i havet, hvor det så reagerer med vand og danner kulsyre, og noget af det kulstof optages gennem organismer, der danner kalkskaller af calciumkarbonat, og når de dør, så kan kalken synke til bunds og indgå i havets sedimenter. Så alt i alt så viser figuren, at kulstof hele tiden cirkulerer i et stort kredsløb, og at nogle processer sker hurtigt som fotosyntese og respiration, mens andre tager millioner af år, som når fossile brændsler bliver dannet. Ja. Bum. Figur 2 her, den viser et lidt mere detaljeret billede af kulstofkredsløbet, hvor vi både kan se størrelsen af de forskellige kulstoflager og hvor meget kulstof der strømmes frem og tilbage hvert år. Hvis vi starter ved atmosfæren, som indeholder næsten 750 gigaton kulstof. Ja. Okay. Ja. Atmosfæren udveksler hele tiden kulstof med biosfæren og med havet, og planterne optager ca. 61 gigaton hvert år kulstof, men frigiver næsten det samme, som omkring 60.000 gigaton igennem respiration fra planter, dyr og mikroorganismer. Hvis vi ser på havet, så kan vi se, at der foregår en stor udveksling, fordi hvert år så optager havets overflade ca. 92 gigaton kulstof fra atmosfæren, men 90 gigaton kan afgives tilbage. Det er altså en meget stor udveksling frem og tilbage, men i udgangspunktet er den ret balanceret. Inde i havet så flytter kulstof så imellem de forskellige lag. Fra overfladen transporteres kulstof ned i de mellemliggende vandmasser og videre ned i det dybe ocean, som faktisk er det største kulstoflager med over 38.000 gigaton kulstof. Og kulstoffet ender også i havbundet som sediment, men det skal vi have bedre fat her, men det sker ret langsomt. På landjorden der finder vi et ret stort kulstoflager i biomasse og jord, ca. 2190 gigaton kulstof. Og noget af det findes i levende organismer, mens andet det lagres i jord og dødt organisk materiale. Så er der de fossile brændsler som kul, og olie og gas, som rummer enorme mængder gigaton kulstof. Når vi mennesker udvinder og afbrænder dem, så frigør vi hvert år omkring 5,5 gigaton kulstof ekstra til atmosfæren, og det er den ubalance, der gør, at mængden af CO2 i atmosfæren stiger, og dermed driver den globale opvarmning. Ja. Samlet set så viser figuren, at kulstof hele tiden cirkulerer mellem atmosfæren, biosfæren og havet, og at jordens lager systemet er i naturlig balance, men menneskers afbrænding af fossile brændsler tilfører et overskud af kulstof til atmosfæren, som naturens kredsløb ikke rigtig kan nå at optage hurtigt nok. Ja. Figur 3 her, den viser et eksempel på hvordan næringsstoffer cirkulerer i naturen gennem samspillet mellem fisk, bjørn, planter, mikroorganismer. Fiskene i havet de lever af plankton og krebsdyr, som selv får næringsstoffer
for det, der findes for næringsstoffer, fra de næringsstoffer, der findes i havet. Når fiskene de vokser, så bliver de en vigtig fødekilde for bjørnene, fordi de fanger dem, når de svømmer op i floderne for at gyde. Når bjørnene så spiser fiskene, så bliver næringsstofferne fra fiskene ført op på land, fordi noget af fisken bliver spist, men andet det bliver efterladt som døde rester. De her døde rester de bliver nedbrudt af mikroorganismer, som frigiver uorganiske næringsstoffer som ammonium og nitrat til jorden. Planterne på land kan så optage de frigivende næringsstoffer gennem deres rødder, og dermed bliver de næringsstoffer, der oprindeligt kom fra havet, en del af landøkosystemet. Og på den måde forbinder laksene havets kredsløb med jorden. Fordi uden af dem, så vil mange, ikke laksene, fiskene, uden af dem, så vil mange af næringsstofferne blive i havet. Men gennem bjørnenes jagt og efter den efterfølgende nedbrydning af næringsstofferne, så bliver næringsstofferne recirkuleret og ført tilbage til planter og skov. Ja. Det her, det er figur 4a. Figur 4a viser en fødekæde i et vandøkosystem. Vi har dyreplankton her. Det er primærproducent, og den laver fotosyntese og danner organisk stof. Så har vi dyreplankton, som spiser planteplankton og dermed fungerer som primærkonsumenter. Så har vi fisken her til sidst, som spiser vores dyreplankton og dermed er sekundærkonsument. Og de hvide pile, der peger op og ned, de viser, at der hele tiden sker et tab af energi på hvert trofisk niveau gennem respirationen og bevægelse og valg. Fødekæden den er altså forholdsvis kort, så der er et mindre energitab, før energien når op til vores rovfisk herovre. Så har vi figur 4b, som er lidt længere, lidt mere kompleks, men forskellen er, at vi nu har tilføjet et ekstra led. Vi har altså stadig vores planteplankton her, som bliver spist af vores dyreplankton, men så i modsætning til 4a, så har vi nu de mindre fisk her, som spiser dyreplankton, og så til sidst kommer rovfisken, som spiser de mindre fisk. Så altså, igen, noget af energien går tabt. Det kan vi se med pilene, fordi at jo flere led fødekæden har, jo mere energi, jo mindre energi når frem til rovfisken i toppen. Forskellen på figur 4a og 4b, altså den væsentligste forskel er længden på fødekæden, som I kan se. I figur 4a der er fødekæden kort, planteplankton, dyreplankton, fisk. Det betyder, at rovfisken får mere energi per produceret mængde plankton, fordi der er færre led, hvor energien går tabt. Hvor i figur 4b, der er fødekæden længere. Planteplankton, dyreplankton, små fisk, rovfisk. Her er der det ekstra led, hvilket øger det samlede energitab. Rovfisken får derfor mindre energi ud af, men den får mindre energi af den samme mængde produceret plankton. Så med andre ord, så er jo kortere fødekæden er, jo mere